high. Dear Elliot, are so weak. The best in your venom. Godt til at tage med på eventyr. Ja, vi danser. Ja, vi vinker. Ja, vi hopper. Ja, vi nu så. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Før vi tager afsted, skal vi have noget med. Det er nemlig skattekortet. Vi skal have mig. Så kom nu med på eventyr. Hvis det ikke er det. Ja, vi danser. Ja, vi binger. Ja, vi hopper. Og vi har det så sjovt. Lav fri flak og grimasser. Og hvad det er. Men, så, Zoe, hvad siger du? Skal vi ikke tage ud i dejlig vand?
Altså, også i vores lager, det ser ud og bare ser ud og svømme. Kan du ikke se, hvor sov? Nej. Det kunne være mig. Nej, Elliot. Nej, jeg vil ikke. Jeg tester selv. Haha. Nu har jeg en idé. Nå, lige så prøv at mærke vandet her. Ja. Det er faktisk meget behageligt. Ja, det er så godt, Zoe. Jeg synes også, du skal teste vandet. Kom. Ej, jeg ved ikke. Ej, okay. Prøv at se dig. Lykkens start. Ja, kom nu bare.